Hej Mogens. God tur. Tak. Kig op højre her. Kig op højre. Fint fotograf. En mand på vejen. Har du kørt hjem? Han forsøger at fange jer i bilen. Okay, det gjorde den. Det gjorde den. På cykel altså. Dem, der har lyst, og ikke, så mødes vi lige herhen for enden ved hjørnet der. Der sidder vi på Lego House Terrasse. Der sidder vi lige der og spiser og slapper af. Og klokken 1:05, der kører vi videre igen. Det er faktisk sjovt, det er samme tidspunkt. Ja. 5:05. Ja, vi er simpelthen 10 minutter bagefter. Det er den sige. Det er den sige. Jamen da. Fugt i højeren. Der er noget forfra.
nødt til at se. Det er vandt værre. Er I klar? Vi kører der 20 km tilbage, om 4 km er der en kirke. Og halleluja. Så, skal du ikke være syndforladelse, eller hvad? Og der er ikke syndforladelse, men... Det går vi da ikke hjem i dag. Og du vil godt snakke med mig, jeg er bange for, at det der venskab, det lige var startet, det var allerede sagt, at vi er se. Ja. Det er også fordi, så bliver hun. De sad til. Klik, klik. Hold on.